Vi skal have tonic. Jasper vil gerne have den, han har selv fundet den. Hvor meget vil du have? Så meget. Og du drikker det hele? Ja. Med det samme? Siger du stop? Ja. Siger stop. Stop. Værsgo. Det er så meget. Skål. Skål. Nej, det er ikke. Smager det godt? Du skulle drikke det hele. Jeg kan lide det. Ikke mere. Jeg vil godt have noget vand. Jeg vil gerne have noget vand. Du skal lige drikke det sidste. Jeg kan ikke lide det. Vil du have noget mere af det? Nu har jeg lagt det hele. Det har jeg også. Den var helt tom. Skal jeg have mere op? Nej, nej. Var det godt? Ej.